Lad mig lige fortælle lidt om projektet her. Det er sådan, at vi startede faktisk for 3 år siden med, sådan, jeg vil lige vil sige på embedsmandsplan, og diskutere lidt de her udfordringer, vi stod overfor i forhold til, der var rigtig få ungdomsårgange, der kom i fremtiden, der skulle ansættes hos os. Og det var også på det tidspunkt, at der var sådan en blomstring af velfærdsteknologien i det ganske land. Der var rigtig mange ting, som dukkede op, robotstøvsuger og alle de der ting, som vi sikkert godt kender. Det endte med, at vi lavede sådan det første idékatalog omkring det her projekt. På et tidspunkt, så var udvalget så venlige stemt over for os, det politiske udvalg, at de sagde, at de synes vi skulle gå i gang med sådan helt konkret at definere fremtidens plejehjem. Og det gjorde vi så. Og der har vi sidenhen haft 3 arbejdsgrupper i arbejde, og en styregruppe, og jeg er formand for styregruppen og en af arbejdsgrupperne. Og mit navn er Lars Nør, og jeg er til daglig så er jeg områdeschef i ældreområdet Nord. Vi har haft 2 arbejdsgrupper. Arbejdsgruppe 1, som vi kalder den, det er den omkring arbejdsprocesser og logistik. Det er Kis Lund, der er plejehjemsleder på plejehjemmet Elmely i Nørresundby. Og så har vi arbejdsgruppe 2, som er den, vi til dagligt kalder oplevelser af aktiviteter og velfærdsteknologi. Og det er Kirsten Skaarup, som I kommer til at hilse på lige om lidt, som er formand for den arbejdsgruppe. Der har været rigtig mange mennesker involveret i projektet. Vi har nok været sådan omkring 40, når det stod højst på, sådan løbende i en 2,5-årig periode. Der er rigtig mange kommuner, der siger, at nu går vi i gang med at bygge fremtidens plejehjem. Det er næsten ikke man kan næsten ikke undgå, når man åbner et fagtidsskrift, så vil der typisk stå, nu åbner det fremtidens plejehjem, der og der. Og hvis man så tænker på, at man putter noget velfærdsteknologi ind i plejehjem, så kan man selvfølgelig godt tillade sig at kalde det fremtidens plejehjem. Hvis man til gengæld gør noget andet, og det synes vi i projektet her, at vi meget har gjort, nemlig at tage udgangspunkt i dem, der skal bo der, så kan det godt være, at projektet kommer til at se lidt anderledes ud end de andres. Der er i hvert fald sådan en historik omkring det her med teknologi og plejehjem. Der er rigtig meget god teknologi ude på plejehjem. Det meste af det står bare og samler støv i et eller andet hjørne. Og det er fordi, vi har glemt at tage udgangspunkt i de mennesker, der skal bo på det her plejehjem. Og vi har også glemt at tage udgangspunkt i de mennesker, der skal arbejde på det her plejehjem. Og kære venner, så går det galt. Så bliver teknologien en belastning for os alle sammen. Det er ikke en teknologi, vi har valgt. Det er ikke en teknologi, som de ældre synes overhovedet er meningsfyldt. Og derfor så kommer den til at stå hen. Derfor har arbejdsgrupperne arbejdet rigtig hårdt på at kigge på alt, hvad der er. Og der er rigtig meget bras. Og der er nogle enkelte ting, der er rigtig godt. Så vi har valgt det, vi synes er rigtig godt i det her projekt. Og vi har valgt det ud for de mennesker, der skal bo i det, og de mennesker, der skal arbejde i det. Og derfor starter jeg også mit indlæg med at fortælle jer lidt omkring det, vi tror omkring, hvad er fremtidens ældre. Vi taler meget om den nye generation, der kommer. Og det er sådan set rigtigt, når vi nu kigger os rundt omkring, også på jer, der sidder her, nogle af jer i hvert fald, der sidder her, at så er det den nye generation af ældre, der både har taget teknologi til sig, men de er også rent menneskeligt formet på en anden måde, end de tidligere generationer har været. Vi har i hvert fald talt om nogle ældre, som kommer ind i ældrelivet med nogle andre forudsætninger end tidligere ældre, hvis man sådan tager det typemæssigt. Og det er noget farligt skidt, det kan jeg nok komme tilbage til. Den nye generation på plejehjem, den er måske mere svær at spotte. Altså, jeg har været i det her job snart 22 år. Og i de 22 år, der har vi talt om fremtidens ældre. Vi har talt om, nu kommer den nye generation af ældre. Og vi har egentlig stået sådan og rystet lidt i bukserne og tænkt, hvad vil de dog finde på af onde ting mod os? Men vi får i hvert fald en generation, der kommer nu af ældre, som er sådan uden en overordnet moralstruktur. Altså, det er ikke noget med det der med autoritet, og sådan en som mig, jeg er ikke en autoritet i deres øjne. Jeg er egentlig bare sådan en serviceperson. De vil måske mere kigge på os, også i forhold til, får de nu den vare, de har bestilt, eller de egentlig synes, de har tænkt, de skulle have. Altså, de vil måske udnytte systemet mere end de tidligere generationer.
Klart, de vil bestemme selv, og de vil have sig selv i centrum. Jeg siger ikke nødvendigvis, at de vil sådan være egocentreret. Men et eller andet sted, så prøv at kigge på jer selv, og se, hvor meget I, og måske også jeres børn, i den grad, tager udgangspunkt i sig selv, og det liv, man ønsker for sig selv. Det her med kravene, jeg tror, det bliver ligesom en vare, man i øvrigt går ud og køber et eller andet sted. Man betragter os som en eller anden vare, man har fået, man har købt, og den her vare vil den kommende generation af ældre veje meget mere, måle meget mere, også i forhold til, hvad det er for en faglig kvalitet, de får ud af det. Når jeg sætter 2 spørgsmålstegn bag ved den nye generation, så skyldes det, at jeg er meget svært ved at se, om de er kommet på vores plejehjem. Jeg er meget svært ved at se, om den nye generation er der. Kan det være fordi, at vi, der arbejder på plejehjem, de er også professionelle? At vi har måske nogle forkerte udgangspunkter for de ældre, der kommer på plejehjem i dag? Kan det være, at vi på en eller anden måde betragter de ældre som en eller anden typebestemmelse, en grå masse, frem for at betragte de ældre som individer og som individuelle mennesker, der formentlig har haft nogle drømme omkring deres seniorliv, deres ældreliv, og måske egentlig ikke har været hen og tænkt så meget på, hvad er det nu, jeg så gerne vil, når jeg kommer på plejehjem. Når jeg kommer ud på et af vores plejehjem, så kan jeg ofte se, når jeg går ind på plejehjemmet, at det er måske ikke her, det er sådan lige signaleret, at her er fest og farver. Vi har godt nok en konto til det. Men jeg er ikke sådan helt sikker på, at det er det, andre mennesker ser som stor imødekommenhed og fest og farver. Det er egentlig sjovt nok, at vi på nogle plejehjem har åbent hus 1 gang om året, når vi egentlig burde have åbent hus hver dag. Men det kan jo godt være forstyrrende, hvis vi sådan skulle have åbent hus hver evig eneste dag. Når jeg går ind på et plejehjem, så går jeg tit hen og kigger i CD-stakken og ser, hvad ligger der egentlig af musik der. Er der nogen, der kommer med et bud på, hvad der ligger? Christine? Lisa Pia. Det er et godt bud i hvert fald. Hansi Hinter siger, han er hot lige nu på plejehjemmene. Og så er der de der ting der, som også er der. Jeg skal ikke være smagsdommer, men jeg lytter ikke til Lisa Pia og Hansi Hinter siger. Det gør jeg altså ikke. Og jeg kan da ikke forstå, at når jeg kommer ud på plejehjem, at der virkelig ud af de 350 mennesker, der bor på plejehjem i ældreområdet Nord, ikke er en eneste, der for eksempel lytter til klassisk musik. For jeg hører aldrig klassisk musik ud på vores plejehjem. Kan det være fordi, at vi som professionelle prøver at sætte overlæggeren sådan lidt lavt nede, fordi så kan alle være med? Så samler vi sådan folk omkring det her, de her fælles emner, som Lisa Pia og Hansi Hinter siger. Udmærkede mennesker, jeg er ikke smagsdommer. Det skal man også lytte til derude. Men jeg orker det bare ikke. Altså jeg hele mit liv lyttet til rockmusik næsten af enhver afskygning. Og helst amerikansk rockmusik. Aerosmith, Bruce Springsteen, hvad hedder de alle sammen? Så I kan godt forestille mig, ja, at når jeg kommer på plejehjem, og sidder inde i det, der hedder boligfællesarealet, og Lisa Pia kommer ud af højtalerne, hvad sker der så med mig? Min hage, den falder herned. Og det er derfor så mange mennesker på plejehjem, de sidder sådan her. Tænk sig, hvis jeg har ret. Tænk sig, hvis det er rigtigt. At vi må hellere lige sådan sørge for en midtervej i forhold til alle de der beboere, der nu kommer ind. Og de kommer jo rigtig tit ind, for man lever kun 2,8 år på et plejehjem. Så vi skifter hele tiden. Vi er nødt til at holde sådan en vis standard. Og igen, jeg synes bare, man skal passe på ikke at sætte overlæggeren alt for lavt. Jeg synes, man skal tage udgangspunkt i det enkelte menneske, i det enkelte menneskes liv. Derfor er det måske tid til også at vende perspektivet lidt. Vend tingene lidt om. Det kan være, at det er nogle andre veje, vi skal gå. Det kan være nogle andre måder, vi skal gøre tingene på. Det kan være, at vi skal have en anden indgangsvinkel til det enkelte menneske, der kommer på plejehjem.
Vi skal afgøre med os selv, at det her det er altså sidste station på livsrejsen. Du kommer ikke ud derfra, du dør der. Det er rigtig sjældent, der er nogen, der flytter ud og bosætter sig i rækkehus ude i Hasseris. Vi skal have et plejehjem, som vi omkring fremtidens plejehjem sådan taler om refugium, om oaseagtige ting, om hospiceagtige ting. Selvfølgelig skal vi have et sted, hvor der er en høj praktisk service, personlig service. Og det er det, jeg lidt mener. De begynder også at betragte os som en vare, at de vil have en høj faglig kvalitet. Vi skal have et sted, hvor der er fokus på nærvær og stimulering af de sanser, som de ældre stadigvæk har tilbage. Det er en hård påstand, men jeg påstår alligevel, at der er rigtig mange sanser, som de ældre måske har med på plejehjemmet, som de har taget fra den efter rigtig kort tid. Og det gør vi, fordi vi påstår, at vi ikke har tid til at gå andre veje som medarbejdere, eller som professionelle, eller som ledelse på plejehjemmene. At tage nogle andre udgangspunkter. Så det handler noget om stadigvæk at kunne have fået en fornemmelse, stadigvæk kunne dufte ting, som jeg har sagt, høre smukke, klassiske strofer, hvis det øvrigt er det, man er til. Og det her projekt, der taler vi meget om inklusion eller eksklusion. Inklusionen, det er, hvis man stadigvæk er en del af det samfund, som omgives af plejehjemmet. Eksklusion, det er, hvis man flytter ind på plejehjem, så er man stort set udelukket fra samfundet. Og jeg skal hverken sige, om det er det ene eller det andet, som det ser ud i dag. Jeg kan bare se, når jeg har været ude i flere kommuner og fortæller om fremtidens plejehjem, så kan jeg bare, når jeg taler med dem, der nu er ansat der, at nogle af deres plejehjem, de ligger sådan, hvis jeg kan tage det samlede og lidt generelle billede, 2 steder. Det ene sted, det er sådan i udkanten af byen, hvor de ikke kunne få solgt et erhvervsareal. Og det andet sted, det er sådan lidt omkring kirken, og så helst ud til åbne marker. Og det er jo fint nok. Det er rigtigt, men det er bare rigtig svært at stadigvæk være en del af det omgivende samfund. Det plejehjem, som skal bygges nede på havnefronten i Nørre Sundby, det har der også været røster om. Skal det virkelig være plejehjem der? Er det ikke næsten for flot? Men det handler om at give nogle tilbud i Aalborg Kommune, som ligner det og de tilbud, som mennesker har haft stort set hele livet. Måske også retten til at ønske sig det sted hen, hvor man altid har boet, i det kvarter, man altid har boet. Hvis ikke vi kan få de ældre ud i samfundet så ofte, som vi gerne vil, fordi selvfølgelig er det også at tale om medarbejderressourcer, men så må vi få samfundet ind i huset. Derfor skal det her hus være et åbent hus. Det skal måske spotte nogle andre ting, det skal måske sætte fokus på nogle andre ting, end det har gjort tidligere. Ud fra de diskussioner, vi har haft, også ud fra de samtaler, vi har haft med folk, der ved noget om fremtidens ældre, så arbejder vi nu med sådan nogle livsfaser, som vi kan se, også med de erfaringer, andre har, der er på et plejehjem. Husk nu på, at det er 2,8 år, man bor på et plejehjem, og det er altså et gennemsnit, og det er et gennemsnit for hele landet. Det kan godt se anderledes ud andre steder. Så ved vi i dag, at de mennesker, der kommer på plejehjem, de er i en dyb krise, et eller andet sted. Dyb krise. Ikke alene så har de oplevet noget, måske en indlæggelse, hvor de blev syge, men de mister også helt en række ting omkring dem. De har måske mistet deres ægtefælle, familiemedlemmer, de har mistet pårørende, de har mistet venner, de har mistet naboer, de har mistet deres lejlighed, de har mistet deres hus, de har stort set mistet deres liv. Og så kommer de på plejehjem, og så siger vi jo til dem, det er næsten som det første, de kommer ind, hvad kan du så tænke dig at bruge tiden på? Det er måske ikke lige der, vi skal spørge om det. Det er måske lidt senere, fordi de trænger til at blive helet, når de kommer på plejehjem. Og hvis ikke vi tager den periode rigtig alvorligt, så misser vi de her plejehjemsbeboere. Min påstand er, at der er rigtig mange ressourcer i de ældre,
bare vi ser dem. Det kan godt være, at de er bitte, lille, små. Det ved jeg ikke. Men de skal udnyttes. Der var en 92-årig ude for Lejrens Parken plejehjem, som var med i en radioudsendelse P4 Morgen, som fortalte om det at komme på plejehjem. Hun fortalte, at hun græd, da hun vidste, hun skulle på plejehjem. Hun græd meget over det. For hun vidste godt, det tror jeg også de fleste synes, at det er ikke så godt at komme på plejehjem. Så hun græd rigtig meget. Hun havde været igennem i sygdomsforløb. Og da hun så træder ind på det her plejehjem, så bliver hun jo fremmed over for alt det nye. Og bliver meget kontaktsøgende i forhold til medarbejderne. Det tror jeg professionelle godt kender. Det er, at der kan være borgere, som kan være frygtelig kontaktsøgende. Altså det er ikke særlig sjovt. Det vi gjorde her i forhold til den person her, det var, at vi prøvede at se, hvilke ressourcer hun havde i sig. Hun er 92 år. Det viser sig, at hun har været kogekone det meste af sit liv. Tage ud til private fester og lave middag. Den lille ressource, hun havde i sig, det var, at hun kunne komme op i køkkenet og smage sovsen til for den boenhed, hvor hun boede. Så det er en lille, bitte pligt. Men det, der sker under middagen, det er, at de andre beboere lige pludselig vender sig imod Inga og så siger, Inga, hvor smager den her sovs dog godt. Vi skal sørge for at se på de mennesker, der kommer ind på det her plejehjem. Både at det menneske skal vi have nogle forventninger til, og at det menneske her skal have nogle pligter. Hvis nogen af jer, der sidder her fra i morgen tidlig, det kan godt være dejligt sådan lørdag morgen, ingen pligter her. Men hvis der er nogen, der fratager jer alle pligter, hvis der er nogen, der fratager jer alle forventninger til dem selv, hvad vil man så have tilbage? Man vil formentlig have en eller anden tom skal. Vi skal vende os til, at de her forventninger, som vi skal have til borgerne, også indebærer nogle pligter. Hvorfor er det, at vi altid skal dække eftermiddagskaffebord til beboerne? Hvorfor er det, at vores medarbejdere skal bruge tid på det, hvis de i øvrigt selv kunne gøre det? I ved godt, når man så dækker det bord der, så kommer de pårørende bagefter og klager over, det så ikke så pænt nok ud. Hvorfor er det, at vi stiller kaffen frem hele tiden? Det har ikke noget imod at stille kaffen frem. Men vi gør det jo i en eller anden automatik og en eller anden godhed over. Sådan skal det nok være. Den her healing, den skulle gerne føre til, som det skete for Inga. Da hun sådan kunne se, at der var nogen, der havde forventninger til hende, og hun fik positiv respons fra de her beboere, så ændrede hendes liv sig fundamentalt. I radioudsendelsen, der sagde hun, ledelsen herude er mine bedste venner. Det er jo ikke ledelse, det er mine bedste venner. Hun gik ind i den periode, vi i Fremtidens Plejehjem kalder for opblomstring, og det ved I godt, det er ikke et særligt nyt ord, men vi kan ikke finde bedre, vi kan i hvert fald ikke finde på noget nyt. Men den opblomstring her, der sker der rent faktisk det, at de godt kan se meningen med at være her. Og den opblomstringstid, den skal vi gøre mere ved. Der skal vi sætte ind. Det er der, vi skal have nogle forventninger. Det er der, vi skal tale pligter i forhold til de ældre. Det er der, vi skal udnytte de muligheder, der ligger imellem de ældre på plejehjemmet. Så ved vi godt, at det begynder at gå ned ad bakke. Vi kalder det refugiumperiode. Det er måske der, hvor man begynder at tale lidt om de dybe følelser omkring det, måske, eller ikke det, måske at skal dø, men det at skal dø. I ved godt, og jer, der arbejder på plejehjem, I ved også godt, at de pårørende, de taler ikke ret tit med deres forældre, eller deres far eller mor omkring døden. Det at tage afsked, det at komme ud af livet. Men jeg er ret sikker på, at vi som medarbejdere, hvis vi bruger meget mere tid på det, så kan vi gøre afskeden endnu mere værdig. Og til syvende og sidst, så begynder livet at ebbe ud. Og der er der nogle tanker omkring hospice. Jeg ved godt, at vi aldrig nogensinde får de ressourcer, hospice har. Men der er nogle tanker omkring hospice, som man godt kan tage ind på vores plejehjem.
Det kan være rigtig svært som medarbejder og sosu-assistent. Og lad mig lige skynde mig at sige til jer, der er her. I Aalborg Kommune, der har vi nogle af de dygtigste, fagligt kompetente medarbejdere på vores plejehjem. Ingen tvivl. Men det kan godt være svært som menneske at skulle arbejde her på alle de her kanter. Så det kan godt være, at vi skal prøve at gøre tingene på en lidt anden måde. Det kan godt være, at du som medarbejder skal ind og arbejde specifikt på nogle af de her felter. Måske ikke dem alle sammen. Det er ikke sikkert, at du er ret god til at håndtere døden og de dybe spørgsmål, der er der. Men det kan godt være, at du er rigtig god til opblomstring. Det kan godt være, at du er rigtig god til healingen. Og det skal vi være meget dygtige til. Så derfor skal vi have fokus omkring fremtidens medarbejdere på den måde. Der skal stadigvæk være nærværende omsorg og pleje, og det er altid vores udgangspunkt. Men vi skal til at spotte mennesket bag de her øjne, bag de her lidt gamle øjne. Der har været en udsendelsesrække omkring unge mennesker, der flytter ud på plejehjem og hjælper til derude. Og der var en 87-årig kvinde, der sagde, da hun så sig selv på et billede eller på en film, at det var jo ikke de øjne, det var ikke det, der var bag ved øjnene. Bag ved øjnene, der var det den unge pige, hun altid synes, hun har været. Og det synes jeg egentlig er sådan lidt rørende. Og det er jo her, vi skal gribe dem. Det er her, vi skal spotte mennesket. For ikke så lang tid siden, der havde vi en udflugt med 150 plejehjemsbeboere. Det er altså cirka halvdelen af alle plejehjemsbeboere i ældreområdet Nord. Så der er altså nogen, der kan komme ud af døren. Og i øvrigt for mig glæde af det. Det var en rigtig god dag. Der mødte jeg Emma, hvad hun nu hed, jeg kan ikke lige huske det, fra plejehjemmet Udrupgård. Hun er 92 år. Men da jeg så hende, så jeg et menneske, som jo havde pudret kinderne og lipgloss på læberne og det bedste udstyr på. Og så snakkede jeg lidt med hende. Og så sagde hun, jeg er 92 år, og jeg har meget, jeg skal nå endnu. Hun er altså plejehjemsbeboer. Det jeg sådan frygter lidt, det er, at vi, ligesom det øvrige samfund, er begyndt at tænke på plejehjemsbeboere på en måde, med 3 ord. Og de 3 ord, det er syg, gammel og dement. Og hvis vi behandler dem som syge, gamle, demente, så bliver det den her laveste overligger. Så glemmer vi at se mennesket bagved. Og vi kommer til at misse en hel masse ressourcer, de her ældre, de har. Så vi skal spotte mennesket, vi skal ind bagved. Og jeg tror ikke på, der er nogen, der siger til mig, at det her det må koste 1 milliard. Eller sikkert friske plejehjemsbeboere, I har i Aalborg. Men det er jo ikke sådan, det er. Det handler om, find ressourcen, stor eller lille, udnyt de ressourcer. Vi skal stimulere sanserne. Min generelle erfaring omkring det med sanser, det er, at der er rigtig mange ældre, der mister deres sanserne, når de kommer på plejehjem. Fordi vi ikke får den ordentligt stimuleret. Altså min musiske sans, der vil jo fuldstændig forsvinde, hvis jeg skulle høre Lise og Per og så videre, sådan i det daglige. Men der er også rigtig mange andre sanser, som vi glemmer at stimulere. Og det handler måske egentlig i bund og grund om at tage nogle andre udgangspunkter, og måske gå meget ind i hjernen, give den energi, den sansestimulering til hjernen, der giver de her ældre nogle andre oplevelser, nogle andre ting. For oplevelser er også en del af det, som vi skal give på vores plejehjem. Det betyder ikke, at man skal ud og køre i bus hver evig eneste dag. Men det er måske nogle oplevelser rundt omkring på plejehjemmet. Som sagt, så skal vi kræve forventninger, at vi har forventninger til de her ældre. Det kan ikke passe, at gamle mennesker højt op i alderen lige pludselig en dag skal mærke, at der ikke længere er nogen, der har forventninger til dem. Pårørende har heller ikke, fordi når du kommer på plejehjem, så er du jo syg, gammel, dement. Det er jo det, vi ved. Giv den pligter, fordi det er det, der giver energien. Og det kan være den der lille bitte pligt. Det kan være den lille bitte ting, som er unik for det her menneske.
Og så skal vi forstyrre. Altså når jeg kommer ind på et plejehjem i dag, så er der nærmest stilleleg. Jeg har fået en af forklaringerne på, hvorfor man nogle gange hører det her ude på plejehjem. Hallo! Og en regionspolitiker, som jeg talte med her i efteråret, hun havde sin far på et plejehjem. Og når hun kom ud på det plejehjem, så mødte hun aldrig nogen. Altså, det var virkelig sådan, at man skulle der var dødsstille, og der var ingen forstyrrelser af nogen art. Og så på et tidspunkt, da der var gået lidt tid, så begyndte hun at råbe, hallo, hallo. Og så kommer der jo sådan en svag kvindestemme i baggrunden, og en anden, der søger kontakt også. Hallo. Så det er derfor, man råber hallo. Vi vil egentlig bare gerne have kontakt med hinanden. Vi er nødt til at skabe noget bevægelse og skabe noget liv og forstyrrelse på vores plejehjem. Noget af det kan vi gøre som mennesker. Noget af det skal vi have andre til, der kommer udefra. Noget igen kan vi gøre via, at vi bruger for eksempel IT-systemer og elektroniske medier meget mere målrettet, end vi gør. Det er jo lidt trist, nu at vi har endelig fået store fladskærme ude på vores plejehjem, men det er jo lidt trist, hvis det så i øvrigt er tysk tv-shop, der kører sådan hele formiddagen. Det skal være meningsfyldt. Vi skal sørge for, at det her det bliver meningsfyldt. At der bliver noget, der motiverer dig til at være et andet sted end måske i din lejlighed, end måske lige der, hvor du plejer. Vi skal skabe netværk. Ældre kan give hinanden rigtig, rigtig meget, hvis vi forstår at føre dem sammen. Jeg kan godt blive lidt bekymret, hvis jeg skal på plejehjem og ind i en boenhed med en 12-13 andre beboere. Fordi som jeg ser det i dag, så kommer jeg ind i en lille boenhed. Jeg ser de samme 12-13 mennesker, og jeg ser de samme medarbejdere. 365 dage om året. Tænk sig, hvis jeg nu ikke kan lide en eneste af dem. Tænk sig et fængsel med nogle følelser i. Det her plejehjem, vi bygger nede mellem broerne på Nørresundby Havnefront, det er et plejehjem, der ikke består af 4 eller 5 boenheder. Det her det er én boenhed. Og i stedet for at bygge de sædvanlige boligfællesarealer, så udnytter vi i stedet for kvadratmeter til det, vi tænker, de nye beboere skal være med til at forme. Det skal være både til de stille aktiviteter og til de larmende aktiviteter. Det skal til, at jeg stadigvæk kan have en lille funktion i en køkkentjans. Det skal være sådan, at jeg kan sidde og læse en bog, eller se en film, eller høre rockmusik med gutterne. Eller se landskamp, eller håndbold- eller fodboldlandskamp. Og få en fadbamse med gutterne. De rum skal der være. Men du skal motiveres til at gå hen til de rum. Alle boligfællesarealer i dag, når du kommer ind på et plejehjem, hvis der er 4-5 stykker af dem, så ligner de hinanden. Møblerne, de er købt det samme sted. Så det kan godt være, at du får lyst til at gå en lille tur og gå ud af din trygge ramme. Men det næste, du kommer ind i, det ligner fuldstændig alt det andet. Så kan man godt begynde at tænke, hvor er jeg nu lige hen? Er jeg nu der, hvor jeg er? Eller er jeg et helt andet sted? Så vi skal skabe nogle muligheder for, at vores borgere føler sig tiltrukket til noget andet. Vi skal lave nogle fællesskaber med de her ældre. Vi skal sørge for, at fællesskabet det vokser på en eller anden måde, både til det store fællesskab, til de mindre fællesskaber. De store fællesskaber, som for eksempel kan være nede i restauranten på plejehjemmet. Det er den restaurant, som i øvrigt bliver offentlig åben, og som bliver drevet af en privat restauratør. Hvor man kan møde andre mennesker. Også mennesker, der i øvrigt besøger plejehjem, fordi de måske skal bruge vores ambulatorium. Fordi de måske går til Pilates, eller hvad det nu hedder, nede på fitnesscenteret. Eller hvad de nu bruger huset til. Jeg tror, det er unaturligt for mennesker ikke at se andre. Jeg tror, at det er sansestoppende ikke at møde andre eller at møde nye mennesker. Vi skal bare være opmærksom på det, at det også kræver nogle udfordringer at møde det nye, møde de andre mennesker, møde de nye mennesker. Derfor har vi planlagt et hus, som egentlig tager nogle udgangspunkter i noget andet. Jeg synes jo, at rigtig mange plejehjem, altså vi har 42 plejehjem, vi har 42 velbeliggende plejehjem, der er noget for enhver smag. Vi har fine demensboenheder,
vi har gerontopsykiatrisk afdeling, vi har somatiske plejehjem. Aalborg Kommune er rigtig godt dækket ind. Man kan bare sige, at nogle gange kan man godt have, når jeg kommer ind på et plejehjem, at det måske signalerer noget, der er lidt kedeligt, og det er derfor, at børnene måske ikke gider at komme med og besøge de gamle. Så vi har været valgt her på det her plejehjem og prøve at have en anden indgang til plejehjem. Noget, der måske signalerer noget andet, og det er sådan helt bevidst. Det, I kan se bag ved teksten her, det er selvfølgelig en modeltegning af plejehjemmets foyerområde, altså der, hvor du går ind. Men vi vil rigtig gerne signalere, at når du kommer ind, så modtages du af lys. Du modtages af store rum. Du modtages af noget liv, som er der. Det er det første, du skal støde på, når du kommer ind på plejehjemmet. Så skal jeg prøve at komme ind på lidt af den her teknologi, for der findes rent faktisk uhyre meget bras. Og det der med at sætte robotstøvsuger ud på et plejehjem, og så bare sige, så har vi fremtidens plejehjem, det er noget slyder. Vi er nødt til at finde ud af, hvad det er for en teknik, der er brugt, der skal bruges. Vi har valgt her, og det har været rigtig vigtigt for den arbejdsgruppe, der har med arbejdsprocesser at gøre, og de medarbejdere, der har deltaget. Det var, at vi fik et affaldssug. Og at det affaldssug hurtigt og nemt og hygiejnisk fjerner affaldet. Der er rigtig mange, vi har foretaget målinger omkring det her med affaldshåndtering. Det er sådan noget med, at du tager det fra A til B til C til D, og så E, så er det endelig væk. Og der er rigtig meget af det affald, som ikke nødvendigvis er særlig hygiejnisk. Det er måske også derfor, der kan være nogle årsager til, en gang imellem, så kan man godt fornemme en vis institutionslugt, når man kommer ind på plejehjem. Det forhindrer affaldssug. Noget, at vi har diskuteret rigtig meget, det er sådan, hvornår er det overvågning og kontrol, og hvornår er det tryghed og sikkerhed. Et sensorgulv, som vi ønsker os i det her projekt. Et sensorgulv, som registrerer, når du går ud af sengen. Registrerer, når du går tilbage igen. Et system, der mærker, når du er faldet, og sender det ud på enten en computer eller på en dæktelefon. Det her, det er sådan lidt på grænsen af, om vil vi egentlig det? Er det overvågning, eller hvad er det? Og vi har valgt at sige, at det her system skal kunne slås fra. Hvis vi får det på fremtidens plejehjem, så skal det her system kunne slås fra. Den enkelte beboer skal sige nej tak. Det kan godt være, at det har nogle konsekvenser, og det ved den beboer så udmærket. Thomas Hammer Jacobsen kommer fra Copenhagen Living Lab og fortæller om et meget spændende projekt, meget stort projekt, som hedder Jabis. Kirsten kommer og fortæller omkring, og det er projektet, vi har kørende i nordområdet lige i øjeblikket, om trivselsskærmsprojektet, så det vil jeg ikke bruge så meget tid på. Og her er et af de instrumenter, der virkelig kan spare ressourcer. Det er simpelthen det her toilet, som i øvrigt kan elevere og kippe, sådan at du hurtigt kan komme her på. Og inden du så går af, ja, så er du også lige blevet skyllet og fønnet. Det er faktisk fantastisk ressourcebesparende, men der er en væsentlig ting mere ved det. Det er fantastisk dejligt for de ældre. For det er vel et af de steder, hvor vi ikke ønsker at skal have så meget nærværende hjælp, hvis vi kan undgå det. Så længe man kan udsætte det, den her arbejdsproces, var jeg lige ved at sige, jo bedre må det egentlig være. Jeg vil bare sige, det her det GTI-modellen, den er rigtig dyr. Vi har valgt desværre på grund af økonomien, sådan er det en gang imellem, at få en model, der er mindre god, men det kan stadigvæk skylle og tørre. Badeværelser, de her kæmpe badeværelser, der er på vores plejehjem, det kender I udmærket. Dem skal man jo have, fordi de skal køre sådan rundt i badeværelset. Og så skal det helst være sådan 2-3 medarbejdere omkring dem. Det skal der være plads til. Sådan er det desværre også på fremtidens plejehjem. Der bruges rigtig mange kvadratmeter på badeværelserne. Vi var så langt ude at sige, kunne man ikke få sådan en badeværelse, at når det skulle bruges til toiletfunktion, så var det så stort. Og når det skulle bruges til badefunktion, så var det så stort.
det gav sådan lidt problemer, fordi noget af det var jo vådrum, og noget af det var stuerum eller soveværelse, så vi opgav det. Vi kan godt se, at det her, det ledte ikke til noget. Vi har sådan set haft økonomiske problemer nok i det her projekt. Vi har valgt en badeværelsesindretning, som vi afprøver på et plejehjem i Nørre Sundby. Og der viste det sig rent faktisk, at det her med de svingbare vasker fra Ropox, der har vi altså et system, som gør borgeren rigtig meget selvhjulpen. Og som demente også godt kan anvende. Jeg har faktisk været nede og se en dement bruge det her. Og de forstår det. Og det sparer så mange ressourcer. Og gør egentlig beboerne så rigtig glade for, at de kan gøre det selv. Eller Bano badeværelseskoncept, som også kommer med på fremtidsplejen. Vi har 2 forskellige badeværelsessystemer, som egentlig indebærer, at der er greb de steder, hvor du har mest brug for det, for eksempel omkring håndvasken. Så er der støvsugerrobotten, der er gulvvaskrobotten, der er intelligente plejeseng. Vi får også noget betjent, eller nogle lysmuligheder, hvor vi kan dæmpe og styrke lyset, også afhængig af, hvad tid på døgnet det er. Så skal plejehjem her være en living lab. Det er et gammelt mål, vi har haft lige fra starten. At vi vil egentlig gerne afprøve nye teknologier og nye arbejdsprocesser. Og bare for en god ordens skyld, så får I lige Copenhagen Living Labs definition på Living Lab. Fordi det kan være rigtig svært. Jeg har sådan surfet lidt rundt. Men den er god, den her, Thomas. Så har vi huset. Det bliver sådan et hus i den ende mod Limfjorden. Der bliver der 5 etager. Så kører vi ned til 4 etager. For endelig slutte i en vinkel. Nordvinkelen på 3 etager. Som I kan se ude i enden der, så er der en restaurant, hvor der selvfølgelig bliver fotoservering. Og som sagt, så har vi indgået en aftale med en privat restauratør, der foruden at drive restauranten også skal lave mad efter aftale med med beboerne. Døgnkost til beboerne på plejehjemmet. Heroppe i øverste etage her, der bliver der wellness med en rigtig fantastisk udsigt ud over Aalborg og fjorden. Og forskellige steder her i huset, der bliver så de temarum, som jeg har nævnt for jer. Der bliver et orangeri, wellness er et andet. Der bliver et stort køkken, hvor man kan bage og hvad man nu ellers vil. Der bliver de stille aktiviteter, hvor vi måske sidder og lytter til musik. Der bliver de lidt larmende aktiviteter, hvis der er mænd, der gerne vil det. Men det vigtigste med de her rum, det er egentlig, at det bliver fleksible rum. Det bliver rum, der kan forandre sig efterhånden, som beboerne får andre behov. Sådan at vi kan lukke noget ned og åbne noget andet op. Midterpartiet her, i stedet for at have boligfællesarealer med dagligstue og spisestue sammen, så vil vi jo egentlig helst have, at de går ned i restauranten og spiser. Det ved vi godt. Sådan kan det ikke altid være. Derfor er det indrettet her i Glaspartiet, der er der indrettet spisesteder, hvor de små fællesskaber kan sidde. Men det betyder jo ikke, at man fra samme etage skal være der. Alle fra den samme etage skal være og spise på den samme etage. Det kan lige så godt være, at man spiser med dem, man synes bedst om, og så rykker man rundt efter det. Et lille kig ind i foyerområdet, hvor vi jo gerne vil have nogle service for de ældre. Det er blandt andet biblioteksfunktion. Det har vi talt med bibliotekerne om, det er de positive overfor. Vi vil egentlig gerne have nogle forskellige serviceydelser også, som private kan levere. Måske små butikker. Det kunne være Føtex ville have en lille afdeling. Jeg er ikke helt sikker, men det kunne da være sket at spørge. Vi har sundhedsambulatorium der. Vi har det her fitnesscenter, som når jeg nævner fitnesscenter, det er rigtig fint til plejehjem, siger det så. Så kan vi kalde det bevægelse og motion i stedet for. Som også skal drives med en del, altså et partnerskab mellem private og så også som offentlige. Et kig ind i modellen af restauranten med udsigten. Hvis I sådan lægger mærke til bagved, så skulle det egentlig være Aalborg, der ligger der. Der er rent faktisk Nørre Sundby-siden. Så der er lidt snyd i billedet. Beliggenheden, nu skal jeg til at runde af. Beliggenheden, det bliver, som I kan se lige efter Jernbanebroen, i et rigtig fint nyt område, hvor der er masser af boliger. Der er blandt andet 120 ungdomsboliger.
Der er 50 almennyttige boliger. Der er ejerboliger, der er andelsboliger. Der er butikscentre. Og det vi egentlig gerne vil have, det er, at det her plejehjem bliver inkluderet i det her nye byareal. Og at vi også udnytter de ressourcer, der for eksempel godt kunne ligge hos nogle af de unge mennesker, der kommer til at bo i ungdomsboligerne. Og det kunne jo godt være, at der er nogle af dem, der studerer på Musikkonservatoriet og kan komme over og spille på det flygel, vi så meget ønsker os til foyerområdet. Men det kan også blive for meget. Jeg kan godt anbefale vores hjemmeside. Der kan I også se 3 film, som er lavet omkring fremtidens plejehjem. Og I kan få nogle oplysninger, som jeg desværre ikke har mulighed for at give i dag, eller vi ikke har mulighed for at give i dag. Vi glæder os rigtig meget til at få spaden i jorden, og vi håber rent faktisk på, at vi kan få spaden i jorden i april. Den sidste behandling, det er byrådsbehandlingen i marts måned, jeg tror det er den 26. marts, og så går vi forhåbentlig i gang, så vi kan flytte ind oktober 2013. Tak fordi I lyttede. Tak.